hvis man kan lide daglige udfordringer. Hvad siger bredden dernede? Gode løsninger. Jamen, den siger 2600. Kollegaer. Stort værktøj. Og lege med noget tungt på. Det tror jeg alle drenge godt kan lide. Ja, det er det korte ben, ikke? Fordi den er kortere her. De skal lige finde ud af, om den skal, hvad for en ende, der skal være hvor. Det er lidt i tvivl om. Vi er i Bonbonland. Vi er nede for at montere en ny bro ved Bever Raft. Planen er, at vi skal have sat kranen op. Og når kranen er blevet sat op, så skal vi først lægge den fjerne vange. Så tænker jeg, at vi kraner den anden vange hen og ligger. Så lægger vi tværstiverne i, og så samler vi dem med gevindstænger, så vi kan trække dem på plads. Jeg skal lige have syvtallet hernede. Jeg kan godt lide mit job, og der er ikke nogen dage, der sådan er ens. Der er planlægning, og der er udførsel og kvalitet hele vejen igennem, og det kan jeg godt lide. Det er jo en eller anden form for frihed under ansvar. Ja, man kommer lidt ud og ser noget, får lov til at køre med sådan en kæmpe kran. Hvad siger bredden dernede? Jamen, den siger 2600. Ja, du skal have 20 mm mere, for ellers så kan du ikke få den ind i. Der har været lidt mere beton, end vi lige havde regnet med, i forhold til målene på broen. Så vi har ikke kunne få dem ned på plads, hvor den skal. En god montør, det er en, der ikke stopper op og lader sig udfordre af uventede ting, men tager det og løser det. Lidt ned. Alt det tunge arbejde er overstået nu. Så nu er det finesserne på styr på det hele. Altså der står industrielt totalleverandør på siden af bilerne, og det passer meget godt. Vi er gode til de der specialløsninger. Og det tiltaler mig meget, at den ene dag ikke ligner den anden. Lige præcis.